Jeg hedder Mathilde Fransborg, og jeg har spillet golf, siden jeg var 5-6 år gammel. Det må nok være min driver, tror jeg. Fordi jeg kan godt lide, og man svinger meget frit med den, synes jeg. Man kan få lov til at hamre lidt igennem. Det kan jeg godt lide. Det må være, da min søster, hun kom til at shanke en bold så meget, at den ligesom røg ind i en anden mands bag, der stod sådan 90 grader frem. Måske en blanding af sådan menneskene omkring en, når man spiller på sådan her, på det her niveau, og så følelsen, når man står ude på banen, og man selv føler, at man gør det godt. Blive læge. Fordi jeg synes, det er super interessant. Det interesserer jeg mig meget for, udover golfen.